For at kunne gemme på en diskette, skal du komme en diskette i diskettedrevet. Vend disketten således, at det blanke metalstykke på disketten vender indad, og tryk disketten helt ind. En diskette kan skrivebeskyttes ved at flytte en lille skyder på bagsiden af disketten. Det forhindrer indholdet i at blive slettet.